Se, og når man kommer ind fra tjekken her, så kommer man ind, og så kan man gå til højre ind i butikken, eller man kan gå til venstre ned ad en gang. Nede fra gangen af gangen, der er der sådan nogle skilte, hvor der står Gates A, B, C, D. Der går vi lige ned nu. Det er dejligt fredeligt udenom den rodede butik. Se, der står A, B, C, D, og det er en af dem, du skal til. Jeg ved ikke, om du skal til A, eller B, eller C, eller D, men det finder du ud af. Når du så kommer ned fra enden af gangen her, der er en pil til højre, det er også den eneste vej, man kan gå. Så kommer man op her. Her står der stadigvæk nogle skilte, og når man så kommer op her, vi kommer lige forbi butikken her, hvor de sælger ting og sager. Så står der et skilt heroppe. A og B til højre, og C og D til venstre. Alt efter hvad du skal, så skal du gå til højre eller venstre. Det herhen, der er skiltet igen. A og B til højre, og C og D til venstre. Og det er den slags skilte, du skal kigge efter. Det er de her mørke skilte med lys i, og der står gule bogstaver på. Held og lykke, du skal nok finde det.